Vi er de sidste til at finde os pladser. Nej. Du kan gerne se stolen og ikke på bordet. Det er det også. Jeg har lige en enkelt besked til jer. I anledning af, at der er så mange af jer, at I kan lige sætte jer ned på stolen også. Var jeg uretfærdig? I anledning af, at der er så mange af jer herinde, som er så enormt smukke mennesker, så har fotografen valgt at komme igen i år til billeder af jer. Så jeg har sådan siddet her til jer, vi skal have med hjem. Jeg har været så forberedt og ikke læst det igennem. Men det kan jeg da hurtigt lige gøre. Der står her, til næste er vedrørende skolefotografering. Vi har nedlagt forældresedler til hver enkelt elev, som du venligst bedes udlevere. Det er mig. De er individuelle, så der er navn på. Jeg kalder jer op lige lidt, så får jeg sæd, så den med hjem. Og den skal udfyldes, og står der, hvor den skal medbringes. Hvorfor optager Torben? Det er til vores skole. I skal have dem med den dag, I bliver fotograferet. Så skal I med at aflevere dem til fotografen. Den dag, I skal fotograferes, det er onsdag den 10. I 4. 10. april. Det er ikke den uge, I starter, men ugen efter. Om onsdagen der. Så der er det bare med at sætte håret dulje op, så I bliver rigtig lækre. Mega flot, ikke også? Så I kan sende sådan nogle rigtig lækre billeder til farmor, farmor, nabo, påskole, hvem ellers skal have. Andreas! Du siger, jeg gør det. Så kan jeg ikke nå at følge med. Karl! Cecilie! Frederik? Jeg tænker, jeg har ikke så hun kunne vente. Katrine K. Så har jeg 20 minutter igen. Yes. Laura. Lea. Så tager vi derfra. Marie J. Og så er det mig. Marie H. Det er mig. Mathias. Nej, så kommer jeg med. Jeg ved godt, det er måske ikke den bedste idé for at få til at holde op med at snakke. Det er meget dårligt. Mathilde Signe. Mathilde Signe. Åh, jeg har en lille. Maja. Det har vi alle. Mathilde, det har vi alle. Rasmus. Rikke. Simon. Svej. Fire. Victor. Sander. HB. Jeg skal til Jeg skriver ud på forældreintra, der ikke er efter. Jeg skriver ud på forældreintra på tidspunktet, så jeres forældre kan se det også. Så de kan nok komme ud og købe noget lækkert tøj på det her. Ja, lækkert. Men de må da også godt lade være. Men du havde en undskyldning for at plage, ikke? Det er det. Hvis det er sådan, der bliver lukket af, og man ikke er i skole på det tidspunkt, hvor der bliver taget billeder, så kan man selvfølgelig ikke tage billeder. Så kommer de på et andet tidspunkt. Yes! De aflyser ikke at tage billeder af jer. Det er simpelthen smukt. Tak, Og til sidst, til jer, må du selv læse op. Ja.
Nej, det vil jeg i hvert fald ikke. Jo, hun vil. Kan jeg tage op? Hej, 4B. Jeg er på. Og Thea. Thea, hun er ude og rejse. Så er hun stadig til os. Hej, 4B. Jeg håber, I har det godt derhjemme. For det har jeg. Jeg er nede i Frankrig og står på ski. Vejret er godt og har meget sne. Ærlig hilsen til jer. Og så er der sådan et flot billede af Chamrus. Vi hænger det op på tavlen. Og så må I gerne være stille og høre efter, hvad der bliver sagt igen. Ja. So, alright, welcome back. Thank you. Skal lige tie stille? Simmer down. So, yeah, I'm kind of expecting that you all know a few phrases for each dance. Vi tager dem lige på dansk, for der er noget, jeg skal forklare jer. Det var det, vi snakkede om før, som Torben også gik i gang med. Der er gået fra, at I ved, hvad det betyder, når man spørger, what are you doing? Ja, det betyder, hvad laver du? Og doing, det er jo en speciel form af ordet do, to do, at gøre. At gøre noget hedder to do something. Så kan vi så se, what are you doing? Hvad laver du? Det er ja, vi kalder det ing-formen på engelsk. Og det er noget, man putter bag på et ord, et verbum, når det er en handling, man foretager sig. Kan I komme med nogle eksempler på, hvad man kan lave? Hvad kan man gøre? Jeg siger for eksempel to eat. Hvad hedder det? Eller hvad betyder det? To eat. Spise, ja. Hvad kan man ellers lave? Så har jeg et eksempel. To swim. Ja, at svømme. Man kan danse. Hvad hedder det? Dance, lige præcis. Man kan... Hvad siger du? Man kan spille. Ja, man kan dyrke en sport. At spille noget. Nej. Man kan... Jeg har også skrevet, jeg har nogle her, vi bruger. Man kan hoppe. Hvad hedder det? Ved du, hvad det hedder at hoppe? To jump. Ja, lige præcis. Og hvad hedder det, når man fisker? Er der nogen, der ved det? Når man er ude og... Fishing. At fiske, to fish. Fishing. Ja, lige præcis. Og til sidst, at klappe. Hvad kan man... Clap your hands. Hvad hedder det på engelsk? Clap your hands. To clap your hands. Lige præcis. Det her, det er, hvad man på dansk kalder bydeform. Når man siger en ordre. Eat. Dance. Fish. Altså når man skal gøre noget. Når der er en, der siger... For eksempel, I kender det, hvis I sidder derhjemme, og I har fået et eller andet klap som broccoli med fisk og rødvinssovs. Det er mega lækkert. Rødvinssovsen er godt. Ja, jeg tror bare ikke, det passer godt til broccoli og Og fisk. fisk smager også godt. Ja, ja. Et eller andet klap, du ikke kan lide. Og dine forældre står og siger, spis. Spis. Jeg spiser! Hvad vil du have? Han spiser. Det er noget, han gør nu. Og det er det, man bruger ing-form til at vise, hvad man laver nutid. For eksempel, jeg skal i byen, men jeg gider ikke rigtig danse, og en af mine venner er med. Han siger til mig, at jeg skal danse. Dance! Hej. Dance! Okay. Big dance. Dans! I am dancing! Okay, jeg danser. I am dancing. Det var en dårlig dans. Så det er sådan essensen af ing-formen. Det er simpelthen, når man skal forklare, hvad man laver nu i nutid. En nutidsform. Så det I skal gøre, I skal tage, har I jeres workbank med, jeres lille ordbog? Dictionary, ja, en workbank, en ordbank, dictionary. Ellers hvis I har et hæfte til engelsk, så tag det frem. Hvad så, hvis man ikke har nogen af sine? Så følger du ikke særlig godt med i timerne. Et ark papir. Eller så bare tage et stykke papir, ja. Jeg har ikke fået noget. Så tag et stykke papir. Det er alt sammen fint. Det er lige meget, hvad I tager. I skal bare kunne skrive noget ned. Helst selvfølgelig noget, I bruger et hæfte. Må jeg godt skrive på det her?
Ja, du må godt skrive på bagsiden. Ja, det er altså, jeres engelske hæfter er det bedste at kunne gøre det, fordi så har jeg det. Plus. Okay, så det I skal skrive på jeres papir, det er de her ord. Fish, eat, dance, jump, clap, swim. Skriv nogle af dem. Og så skriv. Aller øverst skal I skrive ING. Nej, så selvfølgelig øverst skriver I ING. For det er det handler om. En på øverst på siden. I jeres hæfte eller jeres papir. Præcis den der. Ny side. Blank side, og så allerøverst skriver I ING. Og så kan I simpelthen bruge den, for hver gang I så støder på et verbum, som det hedder. Er det ikke bare i sådan en her? Og skriv det sammen. Fordi det er eat. Så som sagt, ing, det er noget, I kan putte på alle handlinger. Alt man gør. Hvis man ved to ride, så hvis riding, lige præcis, det bliver til riding. Dance bliver til dancing. Play bliver til playing. Så ing-formen, det er derfor, jeg skal skrive den øverst. Det er for at vise, at den kan man putte på alle verber. Nej, I behøver ikke skrive dem alle sammen. Men bare som et eksempel. Et par eksempler. Og på den måde kan man så lave nutidsformen. Så jeg vil gerne lige, nu skal I gentage for mig. Gerne med en handling. I må gerne rejse jer op, så I lige får det lidt blød igen. Alle sammen. Op og stå. Op og stå. Så skal I gøre som jeg, og sige gentage efter mig. Bare for at få plads på de her former. Op og stå, alle sammen. Så, I kan bare gentage efter mig og lave den samme, og vi putter bevægelser på. Så, I am eating. I am eating. I am swimming. Swimming. I am dancing. I am dancing. Nej, dans som I vil. I am playing. I am playing. Jeg ved ikke, hvad man leger. Det gør man sådan her. Spiller guitar. Ja, eller playing. Det gør man med guitar. I am jumping. Jeg siger igen. I am jumping. I am clapping. I am fishing. I am fishing. I am eating. I am eating. I am swimming. I am swimming. I am dancing. I am playing. I am jumping. I am clapping. Okay, hvad kan man, så skal vi bruge et eksempel. Hvad kan man ellers lave? Ja, hvad kan man lave? Okay, hvad hedder det på engelsk? Peeing. I am peeing. Nej. Pia kan også godt stå. Det er der ikke nogen der. Okay, et eksempel. Hvad kan man ellers lave? Ja, hvad kan man ellers lave? Slå på ballerne. Hvad hedder det? Slå? Hvad hedder det? Slå? I am slapping. Slapping eller punching? Punch. I am punching. Hvad kan man ellers lave? Hvad kan man ellers lave? Drille. Okay, er der nogen, der ved, hvad det hedder at drille? Det hedder to bully. Nej, det hedder to bully. Hey! Kan vi lige opmærksomhed? Hey!
bully. At bully, så mobber man, eller driller. Så. If you are a bully, you bully people. Hvis du er en driller, så driller du folk. Så hvad vil det hedde på, med ing-form, hvis man skal sige, hvad laver du? Jeg driller. Hvad hedder det? I'm bully. I'm bully. Skal vi lige med fingrene op? Nu kommer jeg, som er den sure bully. Bullying. Så siger jeg. Så på den måde... Hey! I er meget koncentreret. Så længe I sidder, jeg ved godt, I vil gerne få kursusfærd. Det er også vores sidste time. Men hvis I gør det lidt for os, så gør vi det, så bliver det også lettere mere. Så vi lige arbejder sammen her. Work and arbejde. Kan du få fingeren? At arbejde. Jeg arbejder. Hvad hedder det? Okay, hvad hedder det at arbejde? Okay, er der nogen, der ved, hvad det hedder at arbejde? Okay, der er en finger her foran. At arbejde. To work. Og det bliver jo så til working, når jeg arbejder. Så. Men, ja. Driving. Ja, hvad betyder det? At køre. Hvordan vil du sige at køre? Så har kun drive. Når du så kører. Men Torben overtager, og I piger, de slapper jer ikke. Ja, men I skal begge to lade være med at ræse. Okay, alle sammen ned på pladserne. Jeg overtager. Okay, ned på jeres plads. Ned på jeres plads. Stille! Det er godt. Så hvis jeg nu så spørger en, for eksempel, og jeg skal have min hat af, ellers bliver det ret godt. Hvis jeg nu spørger dig, og siger, at du står og arbejder, og jeg går hen til dig og spørger, what are you doing? Hvad siger du så? Det kan man godt sige, men hvis vi skal bruge ing-formen, hvad vil du så gøre? Hvad vil du så sige? I am... Er der andre, der... Ja? I am working. Fordi så betyder det, at det er noget, jeg gør lige nu. Så hvis nu, Karl, du står og danser, og jeg kommer hen til dig, og jeg spørger dig, what are you doing? I'm dancing. You're dancing. Og hvis nu jeg spørger dig, du står og hopper, og jeg spørger dig, what are you doing? You are jumping. Okay. Hvis vi nu alle sammen står og hopper, og der er en, der kommer hen til os og spørger, what are you doing? Hvad siger vi så? We jumping. Hvorfor siger vi we? Fordi vi gør det alle sammen. Fordi vi gør det alle sammen. Rigtigt. Hvis vi nu kan se nogen, der står derhenne og hopper, eller de står og leger, og vi spørger dem alle sammen, eller vi spørger nogen, what are they doing? Hvad laver de? Hvad vil dem, vi spørger, hvad vil de så svare om de andre? Er der nogen, der kan den? Ja? Men så sætter vi noget bag efter they. They are jumping. Det er rigtigt. Hvad vil I står ude? Vi står ude og fisker, og så kommer der sådan en eller anden ret irriterende mand forbi. Justin Bieber, det ved jeg ikke. En eller anden rigtig irriterende mand, ikke? I står og fisker, og han er måske blind eller sådan noget, ikke? Så han går hen til jer, og så siger han, fisk! Og I står sådan lidt. Og så siger han igen, fisk! Hvad vil I så sige? Fishing. Nej, jeg vil nok bare sige, at det er en fisk. Nej, han siger fisk! Altså sådan, kom nu, gå nu i gang med at fisk. Så er det bare skubben i vandet. I'm fishing. Rigtigt! I am fishing. Fordi det er noget, jeg gør lige nu. Lige nu er jeg i gang med at fiske.
Det er samme lige nu, at jeg er i gang med at hoppe, så jeg siger, I am jumping. Så jeg vil sige, I jump. Hvis jeg bare sagde, I jump, så kunne det være, at det var i går, jeg hoppede. Det kan være, at det er i morgen, jeg vil hoppe. Men hvis jeg siger, I am jumping, så betyder det, at det er noget, jeg gør lige nu. Vi skal lige se en lille bitte smule Simpsons på en lidt anderledes måde, og jeg vil gerne have, at I kigger ordentligt efter. Karl, kan du ikke se dig tilbage? Kan du se noget? Så vi skruer op på Nej, det er lige meget. Kan jeg pause det her? ja, jeg trykker på tavlen. Så tryk igen. Er der nogen, der kan fortælle mig, hvad de laver der? Står der også i bunden. They are walking. They are walking. Hvad betyder det? De går. De går. Fordi det er noget, de gør lige nu. Hvad står der der? Cecilie? Hvad står der? Ja? Homer is dancing. Hvad betyder det? Det betyder Homer, som hedder, han danser. Det betyder, at Homer han danser. Og det er jo fordi, han gør det lige nu. Han er godt nok, der er ild i ham, så jeg ved ikke rigtig, hvor meget der er dans over det der. Eller? Jeg er ikke i ham der bagved. Nej. Nå. Hvad med den der? Shaking hands. Nogen, der ved, hvad det er? Ja? De giver hinanden hånden. Det siger man nemlig på engelsk. Så, fordi man har den her rystebevægelse. Er der nogen, der ved, hvad shake det betyder? Ja, nu har jeg så lige sagt det. Ryste. Tube shake. Det vil altså sige, tube shake, det er at ryste, men hvis vi siger, jeg ryster, hvordan vil vi så sige det? Jeg står og ryster helt vildt, og så kommer du og spørger mig, hvad vil du spørge mig om? Ja, hvordan siger du det på engelsk? I am shaking. Hvis jeg var frygt. Eller hvis jeg stod og rystede hænder. Eller bare med musik. Det er jo et flot billede. Hvad laver han der? Hvad står der så? Bart is swimming. Det er noget, han gør lige nu. Er der nogen, der kan sige, hvordan siger man at svømme? Ja? To swim. To swim. Det er rigtigt. Den er svær, den her. Han ser sådan lidt ked ud af det. Nogen, der ved, hvad bake. To bake. Det betyder. Ja? Han beder. Eller, ja, han tigger. Men det kan også betyde... Han beder om tilgivelse. Han beder om tilgivelse. Der står bare Praying. Er der nogen, der ved, hvad det betyder? To pray. Det er noget, man gør, når man er i kirke. Ja, til Gud. Så beder man. Det er faktisk det samme. Så begging and praying, det kan vi på dansk oversætte med jeg beder. Og jeg beder en bøn, eller jeg beder om noget. Tigger og beder. Tigger og beder, ja. Den er rimelig nem. Homer is eating. Ja. Forstår I det? Ja. Så forstår I det der med, at der er forskel på, at hvis jeg siger I walk, så kan det være, det er noget, jeg gør i morgen. Det kan være, det er noget, jeg gjorde i går. Det kan også være, det er noget, jeg gør lige nu. Men hvis vi vil gøre det helt klart, at det er noget, vi gør lige nu og her, så er det, vi bruger den I am walking. Sådan ser man jo ud, hvis man ikke forstår det.